Henrik Duer er ekspert i træning og sundhed. Få hans bedste tip til en sundere livsstil her på JBTV. Der findes utrolig mange maveøvelser eller mavebøjninger i folkemunden, men de bedste maveøvelser er rent faktisk ikke mavebøjninger. Det er en øvelse, hvor man spænder op i muskelkorsettet i koren og sørger for, at overkroppen den er fuldstændig stiv som et bræt. Det er faktisk en øvelse, som man laver på gulvet, og vi kalder den planken. Øvelsen i sig selv er utrolig simpel. Man skal bare bruge det gulv. Så går man ned på knæene, hviler på albuerne, og så går man op på tæerne og holder sig stiv som et bræt. For mange så kan den her være for hård at starte ud med, så kan man begynde på knæene, sådan her, og så gå længere og længere tilbage med knæene, og til sidst så kan man så rejse sig op, og så har man planken. Hold planken i minimum et minut cirka. Kan man holde den længere, jamen så forsøg at gøre den sværere. Og det kan man gøre ved at eksempelvis rykke albuerne ud, men flytter tyngdepunktet, og så bliver den sværere. Så kan man holde den et kortere stykke tid. Man kan også begynde at eksperimentere med at løfte det ene ben og løfte den anden arm osv. Man kan også tage en bold i brug, og så er det begyndt at blive rigtig, rigtig svært. Igen, man hviler på albuerne, man går op stiv som en bræt, og så kan man rulle den frem og rulle den tilbage. Rulle den frem og rulle den tilbage, og så kan man holde den der. Man kan også, hvis man er meget dygtig, køre rundt i cirkler. Den ene vej, og så den anden vej. Man kan også lave planken på siden. Så rammer man mere, de skrå mavemuskler her, og den er meget simpel. Det nederste ben, det går i jorden, det øverste ben går foran det andet, så går man op sådan her og holder den. Igen, stiv som en bræt eller som en planke. Er man ikke så stærk her, så kan man starte sådan her, så bliver den lidt lettere. Og så kan man, når man er stærk nok, så kan man gå op i fuld position. Man skal selvfølgelig også huske at vende sig om og gøre det for den anden side. Planken den er bedre end en traditionel mavebøjning, fordi at her der har du spændt op i muskelkorsettet, du er stiv som en bræt. Der er ikke nogen krumning omkring rygsøjlen. Det man typisk laver, eller kan lave fejl i en normal crunch, en normal mavebøjning, det er, at man bøjer rygsøjlen, bøjer nakken. Og det er ikke så hensigtsmæssigt, når der er belastning på rygsøjlen.